Hej, det er jeg som er Thomas, og det er mig, som du kommer at træffe, om du har booket en første session hos Fødderne på Jorden. Under vores første samtale har jeg 4 punkter på min agenda. Først kommer jeg at fråge, om du vil berette, hvad som får dig at søge terapi. Det kan være noget aktuelt, noget som skaber, eller bare en känsla av, at noget behøver forændres. Sen frågar jeg, om du vil dele lidt af din historie. Det kan handle om din opvækst, hændelser, som har påvirket dig, eller svåre oplevelser, du har været med om. Jeg kommer også at fråge, om du har gået i terapi tidligere. Det hjælper mig at forstå, hvad som var hjælpsomt for dig, og hvad som kanskje ikke fungerede så bra. Har du ingen tidligere erfarenhed, så udforsker vi tilsammen, hvilken metode, som kan passe dig bedst. Til sidst prater vi om dine mål og forventninger, hvad vil du opnå, og husk det kändes, når du er klar og læmner modtagningen for sidste gangen. Du behøver ikke have alle svar direkte. Ofte hitter vi dem tilsammen under samtale. Når vi har gået igennem disse punkter, lægger vi op en plan. Nu tager vi os fra A til B. Husk op vi den udvikling, som du ønsker dig. Og du måste ikke svare på alt. Det findes oplevelser, som kan være for smertsomme at prate om direkte. Vi kan bearbejde dem endnu, uden at du behøver at återberette alt i detalj. I begyndelsen af sessionen kommer jeg at gå igennem agendaen og stemme af med dig, om det er noget særskilt, som du vil tage op. Om du har frågor inden des, er du altid velkommen at høre af dig via mail eller sms. Tag hand om dig og have en rigtig fin dag.